Vær hilset, jordboer. Her er en besked fra det ydre rum. I skal til kappestrid på torsdag, og inden da skal I høre godt efter denne besked. I galaksens yderste afkrog lå der engang et harmonisk planetrige, Olhom Lightyear, der i tusindvis af lysår havde levet i fred og fordragelighed. Planetriget bestod af 24 småplaneter, og i midten lå kongeplaneten. Kongeplaneten var fyldt med alskens herligheder og rigdomme, der langt oversteg den vildeste fantasi. På kongeplaneten boede den godmodige baron og den smukke baronesse. De var begge kendt for deres store omsorgsfuldhed og var vellidte og populære i hele planetriget. De 24 småplaneter, der omkransede kongeplaneten, var alle beboet. Hver småplanet havde sin egen historie, sin egen love og borgmester, men alle levede de i fred og fordragelighed med hinanden. Og så langt tilbage nogen kunne huske, havde der aldrig været uvenskab imellem dem. Ja, i virkeligheden havde der vist ikke engang været så meget som et lille skænderi. Planetriget lå så isoleret og så langt væk fra alle andre former for liv, at indbyggerne aldrig havde mødt krig, ondskab eller dårlige nyheder. De havde derfor altid levet i lykkelig uvidenhed om de berygtede rumskurke Jabba the Tum-Tum og Ox Vader, der hærgede og skabte uro langs Mælkevejen. Men freden var ved at være forbi. Jabba the Tum-Tum og Ox Vader havde nemlig været på tyvetogt igen, og denne gang fået fingre i det kraftigste teleskop nogensinde lavet. I det havde de fået øjet på Olhom Lightyear og udset sig planetriget og alle dets rigdomme til deres næste store kup. Overraskelsen var stor i Olhom Lightyear, da Jabba the Tum-Tum og Ox Vaders K-spaceship en dag dukkede op i disen bag den 34. stjerne, Teglværks Vejnis 19. De havde direkte kurs mod kongeplaneten, og aldrig tidligere havde der været fremmed besøg i planetriget, men velopdragende og respektfulde, som de var, udviste baronen og baronessen stor gæstfrihed, da de modtog de fremmede på paladspladsen. Dette overraskede, men formildnede ikke de blodtørstige Jabba the Tum-Tum og Ox Vader, der sprang ud af K-spaceshipet med lyssværd i munden og klar til kamp. De låste baronen og baronessen inde i forrådskammeret, og Jabba the Tum-Tum og Ox Vader kunne ikke begribe deres held, da de opdagede, at der på grund af Olhom Lightyears fredelige historie ikke var nogen former for vagter eller politi til at stoppe dem. De hoppede nu ind i Spacecaen og var på vej ud for at hærge og plyndre småplaneterne. Der skete dog det uforudsete, at den ellers altid pålidelige Spacecane ikke kunne starte, og Jabba the Tum-Tum og Ox Vader begyndte at skændes højlydt. Alt dette havde den forsigtige, selvretfærdige, let tøsede, men altid på sin ret insisterende mundskin E.T. Plambæk, der gemte sig bag en busk, observeret. Han hoppede straks op på sin lille rumcykel og banede rundt til de 24 små planeter for at advare dem om den forestående fare. I et hurtigt planetråd besluttedes det, at den bedste måde at værne Olhom Lightyear mod overtagelsen af de to fremmede skurke var at overraske dem. Ikke ved at komme bullerne fra alle 24 planeter, men ved at samle og udvælge et hold af de snedigste, hurtigste og mest fantasifulde planetbeboere. Og til at udvælge holdet blev der straks arrangeret en kappestrid, hvor de 24 planeter skulle dyste mod hinanden for at få det ærefulde hverv at forsvare Olhom Lightyear mod de fremmede. Kappestriden bliver afviklet på torsdag. Bind jeres snørebånd og spis jeres havregrød. Vi glæder os til at se jer kampklar.